Det er naturligvis glædeligt for os døve, at der endelig er kommet bedre tilgængelighed, når det gælder dansk filmkultur. Men hvorfor sker det først nu? Jamen, nu ser vejret jo nogenlunde ud. Er du klar til træning? Ja. Og må jeg være med? Selvfølgelig. Det må du gerne. Lidt lavt. Kan du ikke vise mig, hvor det skete? Jo, det er sket herovre ved huset. Ja, vi havde ligget derovre fra klokken 1 af og slikket sol, og så flyttede vi herover og grillede om aftenen, og vi var her til klokken 1-2 om natten, og så skete det der lort. Og nu skal vi have skiftet pæren. Og jeg skal selv. Ja, og du skifter den. Det bliver ikke mig. Så jeg skal lære det? Ja. Jamen, så bliver jeg jo beskidt og snavset, så jeg skal til fødselsdag. Nej, hold op. Rigtig gode besparelser i forhold til det sundhedsvæsen, som helt klart har